Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Uld. Hvad hedder du? Jeg hedder Rosa. Skal vi lege? Det kan vi godt. Hvad skal vi lege? Det ved jeg ikke. Vi kan lege gæt en ting. Det lyder sjovt. Jeg starter. Den er rund. Den kan være farvet. Og man bader med den. Er det badebukser? Nej, badebukser er ikke runde. Er det en badebold? Ja. Godt gættet. Nu er det min tur. Man kan lave en hue af det. Og et halsterklæde. Og en trøje. Jeg er god til den leg. Så jeg tror, at det er uld. Det er rigtigt.